Du lytter til P4 Morgen. Der er rigtig meget brug for et tilbud til folk, der er afhængige af at sprøjte steroider ind i kroppen. Så klar er meldingen fra en ung mand, der tidligere selv brugte steroider for at få større muskler. Peter Bystrup fra Farsø tog i årene 2013 og 14 steroider. Og velkommen her i telefonen, Peter Bystrup. Tusind tak skal du have. Hvorfor synes du, det er en god idé, at Aalborg Kommune nu er på vej med det her tilbud? Jamen et eller andet sted, så synes jeg, der har manglet noget i lang tid i forhold til det her, sådan at der virkelig er blevet gjort opmærksom på det, i og med at de rollemodeller og sådan noget, vi får, eller der er tilgængelige for os på Instagram og Facebook og alle andre sociale medier, det kommer mere og mere til at ligne sådan nogle actionmænd, der er taget ud af et eller andet plastikkasse som en figur, ikke? Så jeg kan godt forstå, at problemet vokser, men derfor, så når efterspørgselen ligesom også bliver, så er jeg helt sikker på, at det er det rigtige at tilbyde noget til de her mennesker. Men hvad er udfordringen med at få fat i de her unge mænd, der gør det? Ja, det er så et godt spørgsmål. Jeg tror, noget af det kunne være, hvis man ligesom satte vægt på, eller lagde vægt på, om folk de egentlig var klar til at betale den her pris, som der ligger også på den anden side, ikke bare i øjeblikket, men at der virkelig skabes en psykisk afhængighed over for de her ting, og måske i virkeligheden begyndte at sætte fokus på, hvad kvinder de egentlig vil have. Fordi på en eller anden måde, så er vi også så behagssyge, at det er også det, vi går lidt efter. Vi går efter noget anerkendelse i forhold til de beslutninger, vi træffer derude. Så hvis nu vi kunne få det til at se lidt anderledes ud, end hvad det måske gør, ikke? At den sandhed, man går rundt i og tror, at kvinder, det de egentlig vil have, det er sådan en actionmand der. Så kunne det være, at man vil få nogle andre tanker om de valg, man ligesom træffer. Men hvordan skal rådgivningen så gå ind og få fat i de her steroidemisbrugere? Igen et godt spørgsmål. Jeg tror på, at det bliver et eller andet med, at der skal være noget anonymt, en mulighed for at henvende sig anonym, og at det på en eller anden måde skal foregå sådan, at det er til at gøre ud fra det, vi går rundt med alle sammen, altså vores smartphone på en eller anden måde, fordi at lave et foredrag for eksempel, hvor du kan komme ind og høre et eller andet, det tvivler jeg på, at folk har lyst til at vise ansigt i forhold til, specielt hvis det bliver lokalt, hvor folk de kender hinanden. Så på en eller anden måde bruge den teknologi, vi har, til at der let kan skabes kontakt, hvis man har nogle spørgsmål, eller hvis man er nysgerrig på at høre et eller andet, måske lave et webinar, eller et eller andet, man vil kunne logge på og altid se, så man føler det, som om man bliver mødt der, hvor man egentlig er. Jeg tror jo, at de fleste, de kender vel til risikoen ved at tage de her steroider. Tror du, de ville tage imod sådan et tilbud, som du for eksempel ridser op her? Jamen, vi er enige om, at jeg tror også, de fleste, de kender til risikoen ved det, og det er det, jeg taler om, at i nuet, mens man injicerer og laver det her i forhold til at tage steroider, der tror jeg også, de kender til risikoen, men jeg tror ikke, at den her psykiske belastning, du laver på dig selv, og det her pres, du lægger på din identitet efterfølgende, det var i hvert fald noget for mig, som overraskede mig, selvom at jeg var et eller andet sted klar over, at altså, det bliver svært at slippe de her ting efterfølgende, men det skal jeg i hvert fald komme i tanke om, at jeg fik bekræftet, at det gjorde. Så jeg tror egentlig ikke, at folk er klar over, at du efterfølgende har så svært ved de her ting. Jeg kender ikke nogen i dag, der er gået asti videre, næsten som er gået på, medmindre de har fået videre lægen, at de vil dø af det. Så det viser også lidt om, hvor svært det egentlig er at slippe det. Tak skal du have. Peter Bystrup, som altså tidligere tog steroider for at opbygge musklerne, men som nu er stoppet med det og arbejder med mindfulness.